Danmark, Danmark, vor fædreland. Danmark har altid været et førende land inden for industri, økonomi og uddannelse. Og det skal vi selvfølgelig også være i fremtiden. Det er rigtig vigtigt, at vi får de nye tænkende, de nye hoveder, de unge ind på banen. For det er rigtig vigtigt. Det er dem, der er fremtiden. Det er de unge, der er fremtiden. Derfor er det også rigtig vigtigt, at vi kan have en stor eksport ud til Norge og Sverige af vores unge. For de skal blive i Danmark og gøre Danmark til fremtiden i verden. Men vi skal stadig huske, at Sverige og Norge er vores broderlande. Og der skal vi stadig stå sammen, for den store verdensøkonomi er også ramt Sverige nu. For eksempel, der er vist en prognose på, at Sverige havde en vækst på 3,8%, men er kommet ned på 1,3%. Det lyder ikke så meget, men når det er milliarder, vi taler om her, er det rigtig mange penge. Mens arbejdsløsheden er på vej op, og økonomien er på vej ned, så skaber det rigtig store problemer. Og det er der, de unge kommer ind i billedet, for vi skal have bedre beskæftigelse. Det kan godt være, at Sverige at det er billigere, der er bedre skat, men derfor skal vi stadig huske, at Danmark har gjort så meget for dig. Det er Danmark, der har givet dig din uddannelse. Det er Danmark, som har givet dig en masse ting. Det er måske Danmark, der har gjort, at du har så gode indtægter nu. Og nu vil jeg sige nogle rigtig store ord for en rigtig stor mand. Ask what you can do for the country, but don't ask what the country can do for you. Så det er rigtig vigtigt, at vi bliver i Danmark. Tak for dig.